har favnen fuld af solcreme. Jeg vil lige præsentere mine favoritter for jer. Og så vil jeg lige påpege, at Sundhedsstyrelsen har lavet deres anbefaling om solfaktor om, så nu hedder den minimum faktor 30. Men jeg vil lige gennemgå den, og så kan I se konsistenser på dem. Men hele tiden have i mente, at hvad der virker for mig, er ikke sikkert, det virker for dig. Så vi starter med sololien fra Rudolf Kjær. Og den er som en olie skal være. Jeg vil sige det sådan, at den er hurtig til at trænge ind i huden, og så fedter den heller ikke bagefter. Så har vi Antelios fra La Roche-Posay, faktor 50. Det her, det har været en favorit igennem rigtig mange år. Men nu synes jeg altså, at der er nogle andre, som er lige så gode som den. Den er meget flydende. Og som man kan se, den er helt hvid, men den efterlader altså ikke noget hvidt skær på huden. Så har vi Solfaktor 50 fra Avène. Også en, jeg er blevet rigtig glad for. Den er flydende, ligesom den fra La Roche. Den er rigtig god til sensitiv hud, og så beskytter den også mod det, vi kalder for blue light, blå lys. Så har jeg en mere cremeagtig en fra Rask Skincare. Den er også super lækker. Den er heller ikke synlig på huden, og så er den meget let og lækker, når den kommer på huden. Den sidste er fra Coola. Også faktor 50. Også en creme, som er meget let i konsistensen. Den giver heller ikke noget farve. Det her, det var min top 5 på solcremer. Det kunne jo være, at du fik lyst til at prøve nogle af dem. Så kan jeg kun anbefale dem i hvert fald. Tak fordi du så med. Hej!